er vist også en lille vagtskifte på vej her ved indgangen. Klokken er 20 minutter over 8, så politiet er indkaldet. Jeg vidste ved at ske noget. Jeg tænker mig at få taget sin begyndelse. Så bør vi ikke. Ingen gæster mere. Men med kameraet har de ikke rigtig holdt ude. Så jeg holdt på den anden side af Gottesgade ved siden af de to betjente. Det må være Jacob. Alt trafikken på døde for at blive plads til barnet. Det er der smukket. Det er en lægte morgen. Det er travligt i den arme. Jeg putter lige foran, og så tager dem alle sammen i en gang til. Thank you.
lidt højt ud i glas. Men den store afgrund, så bliver målet. Har det ham. Det er faktisk rigtig dejligt at gå til en morgentur. Jeg kan lide det. Mange mennesker under sig selv. Den vendt rigtigt. Hvis der er afspacering, så stod på den måde, de skal have kaffe.